Yes, velkommen tilbage. Så er der strøm på det kamera her. Det her kamera er ved at være tørt for strøm. Så jeg lige sidder og sletter 50 af de der Wikipedia-videoer. Og jeg skal lige passe på, at jeg ikke hive den ud nu. Så jeg vil overføre der. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg sidder og laver. Lave noget mærkeligt. Når jeg vil kopiere 150 GB over der. Så der er plads til det video her. Så klokken er halv 11. Det var ikke crashet sidst. Over halve time. Så det kan godt tage en hel dag. Bare den her mark her er ikke specielt stor, men jeg kan godt tage en hel dag og ordne den mark her. Så jeg skal lige have noget at drikke og så ordne små ting. Så den er ved at fjerne sten. Og den anden pløje der. Kan skifte, men den er så noget nyt. Den der stensamler er noget nyt at spille. Så den anden der kører der. Jeg kan også lige kigge lidt på den. Jeg skal lige have noget drik og vende, så jeg er ved at lave nogle små ting. Så den her optager videre nu. Nu er noget mere drik, så kan jeg prøve resten af strømmen. Der er den, der har crashet, så vi skal lige lidt væk. Så der crashet, så vi stopper den her video. Yes, jeg er lige gang i to kameraer, så jeg kan ikke rigtig lige overskue det, når jeg sidder med, står med kameraet i hånden her. Så må jeg lige få lukket den ned. Jeg kan ikke gøre to ting på en gang. Så må lige op. Der sker for mange ting på en gang. Så er det noget at komme i gang.
så må jeg gerne fik savet og sådan. Så der er ikke noget strøm på det her, så skal pludselig jeg kan ikke komme til at opleve, fordi ved at den der harddisk var fyldt, så må de gøre et ting ad gangen. Det vil sige, at den her skal være noget strøm på den her. Start med at lade den her op her. Så logger vi. Må lige vente til, at den er kopieret færdig her. Logger på der, så. Logger lige på der. Så, jeg skal også ud af lens og sådan noget, fordi jeg drikker så meget vand hele tiden. Så med noget at komme lidt i gang. Men det var nødt til at lige starte ordentligt op. Jeg kan se på musekursoren, at der kommer sådan en cirkel. Så man nogle gange kan køre en hel dag, men det er den ikke kun i lang tid. Så jeg skal lige have min trøje på. Den lugter også lidt. Jeg har haft den på. Nu vensker den så også vaskes. Jeg har haft på hele vinteren og hele år. Så må lige huske at få den her med til vask.
Så der er gerne for at prøve. Det er simpelthen den her farm måske. Det er ikke sikkert, det er den jeg har, der hedder den her Maypole Farm Kortle. Men det er ikke sikkert, det er den farm jeg tilfældigvis har købt, det er ikke sikkert, det er den her. Så ved at være kopieret derop, ved at kopiere, jeg vil bare spille det for sjov skyld, jeg spiller optag. Så jeg gider ikke, jeg tænker mig at bruge flere dage på det, fordi jeg kan ikke spille og holde ud at spille på sådan en måde her. På den anden side vil jeg gerne lige prøve det her. Det er jo et år siden eller sådan noget. Jeg har opgivet at spille alle mine spil er uninstalled. Jeg har kun Farming Simulator 19 og 22 på min Epic Game. Alle mine Steam spil er uninstalled. Så jeg har selvfølgelig også Farming Simulator 19, men altså gider jeg jo ikke at spille den, når jeg har den her. Hvorfor jeg skal spille Farming Simulator 19 på min gamle farm? Spiller selvfølgelig 22. Yes. Så fortsætter bare. Så må lige klo den der stensamler, det er noget nyt. Så og nu er kommet det er noget nyt i spillet, at man skal samle sten op, så nu så filmet det, har vi ikke lavet så meget af. Jo, der har vi, men jeg har filmet 100 timer af, jeg har pløjet forvejen på gamle video. Så vi skal også købe, det var det vi skulle. Så man tænker måske bedre lige gå ud og gå lidt væk, så jeg ikke nej, det vil gøre, at jeg hopper ned her. Jeg skulle have købt den der traktor der, så crasher den jo. Jeg skal have købt en ekstra, nu sidder jeg fast. Nu lige hoppe videre. Jeg er nødt til at lægge mig ned, fordi jeg kan ikke sidde på den måde her. Så. Stressende måde for mig at spille på det her. Nej, jeg kan ikke, jeg må lige køre frem, fordi jeg kan ikke køre ud. Jeg kan ikke komme ud her. Kør den her væk her. Så jeg kommer ud der. Så skal jeg købe en lille traktor, som jeg skal bruge til, der skal kun være en væk foran. Det er ikke alle, der kan være en vægt. Så tænk på den der fedt der, men den er altså ikke billig. Den der fedt der er lidt billigere. 115-250. Så
Hvordan ikke der kan sidde en vægt på den her? Save, enten crasher, og du så Q op og save. Og Q. Q. Autosave, 10 minutter. Lige sæt autosave og save igen. Så jeg har en vægt, der står der. Jeg kunne få på den anden, nu prøv at se, jeg kan få på den her. Så der er nogen, man ikke kan få vægt på. Altså det er ikke alle, der man kan få vægt på, men også forkert. Jeg har skubbet. Jeg kan ikke komme til. Prøv lige flytte den der åndssvang. Prøv lige flytte den her kartoffel måske. Sikkert den kan komme på. Vi har sådan nogle mærkelige problemer hele tiden. Altså hvorfor den ikke kan komme på. De kan ikke komme på min traktor. Og vi ser lige sikkert ramme først. Hvorfor den ikke kan komme på min. Der er ikke nogen steder, man kan stille den. Så lad os bare køre den nedad, så nu må jeg så min computer når i over crash, inden jeg når den ned og tilbage igen, og så og jeg lige lygte på. Jeg kan lige bremse, fordi jeg kører ind i alt muligt. Fordi jeg kan ikke se noget, jeg er træt, og hele tiden der er ting, der går ind i mit liv. Den står også alt for hurtigt, jo. Så må jeg lige sætte den på 15. Jeg er ikke sikker, men når jeg ikke har høst nogensinde, tror jeg. Fordi det tager så mange, det tager 10 timer, inden jeg er færdig med og så og så skal man vente en masse timer. Timer før det er målet, der står vi godt være den lorte. Og så skal vi spille 30 timer og så. Så ellers må vi prøve at købe en anden vægt. Der er måske en vægt, der hedder Fence. Men lige nu laver jeg det her.
Men det kan vi også måske vi save også, fordi så... Fordi jeg kan ikke nå at flytte rundt, inden min computer crasher. Så skal vi save, se om der er en vægt, der hedder... Find... Kører sådan en vægt, vil være det hele op, vil lige prøve. Nu skal jeg sådan en fertilizer. Så må du selvfølgelig også købe sådan en. Men lad os nu bare købe den der, fordi du skal købe den senere, den der lime. Køb den der, så skal vi have noget solid. Solid fertilizers. Og så skal jeg save ind den der crasher. Sådan. Men den traktor jeg skal bruge står her. Nu vil jeg lige flytte den her ned. Så man aldrig kommer ikke til at bruge den, fordi det kommer til at tage 30-40 timer inden de der kartofler er færdige, men det kan godt være, at vi kommer til at bruge dem. Så den står i vejen deroppe i shoppen, man kan ikke stå herude på vejen, så vi skal få den ned og stille den et andet sted, hvor den også står i vejen ned på min farm. Så må vi se, om jeg overhovedet kan få den ind. Altså, jeg har kørt truck simulator 2000 timer, så jeg burde kunne dreje rundt om hjørnet, men det er ikke sikkert, at jeg kan det. Man skal helt ud i kanter. Så jeg gør det langsomt. Lad os køre noget på marken, så kan du stå der og være vejen hele tiden. Så med markerne koster ikke så meget på det her kort. Det koster ikke... Altså jeg købte marker, der kostede 2 millioner, hvis jeg skulle have købt. Altså markerne koster ikke så meget på de her, så det er godt nok. Så men der er en endnu større mark nordpå, vi kan køre på. Det skal ikke stå mere der.
heller ikke stå her. Så du skal lige sprøjte en gang fertilizer, for det går lige hurtigt, så det kan jeg ikke gøre før, de er nærmest færdige. Og så skal du så nogle plant nogle kartofler. Du skal have sådan en weeder. Så nu skal jeg købe 10 traktorer, gør vi ikke mere, vi har så 4 traktorer, så det er rigeligt så. Den er stor nok. Der er en endnu større mark her. Eller to. Jeg har købt 4 marker og så. Så burde faktisk nærmest lige burde blive save, fordi nu er jeg kommet så langt herop. Så jeg bliver også nødt til, at jeg skal uploade det andet video, jeg skal lave noget ved den computer her. Så det er også min mark, den her. Så den er endnu større også. Så koster ikke så meget. Det koster den mark, der er opkøbt, den bare for at stille den her på. Så vi skal også have, sået den her mark. Nej, vi køber en af de marker bare til at køle sten på. Det er jo så lidt synd, men lad os købe den mark, så du kan stå